Jeg vil starte med at beskrive vektorer i rummet. Og vektorer i rummet består af 3 akser. Vi har x-aksen, som er første akse. Så har vi y-aksen, der er anden akse. Og så har vi z-aksen, som er tredje akse. Koordinatsættet til en vektor ser således ud. Jeg kalder jeg vektoren bare for A. De 3 koordinater her, A1, A2 og A3, siger noget om, hvor vektoren befinder sig i vores koordinatsystem. Og A1 er hvor langt vi skal gå ud af første aksen, A2 er hvor langt vi skal gå ud af anden aksen, og A3 er hvor langt vi går ud af Z-aksen. Hvis vi prøver at tage et eksempel, kan vi for eksempel bruge koordinaterne 2, 3, 4. Så ser vi, at vi går 1, 2 skridt ud, 1, 2, 3 skridt ud, 1, 2, 3, 4 skridt ud. Ja. Sådan her. Vi vil så ramme et punkt. Vores vektor vil så gå fra O og gå op til det her punkt. Her. Hvis jeg vil finde længden af, vil jeg skulle bruge Pythagoras på samme måde, som vi har lært med almindelige vektorer i 2 plan. På den måde, at når vi havde vores vektor i 2 plan, vi for eksempel havde et koordinatsæt, der hed 2 over 3, så gik vi 2 ud og 3 op, og havde sådan en vektor, der gik her. Og for at finde længden af den her vektor, så vil vi skulle sige 2 bruge Pythagoras, der hedder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Så vil det sige 2 i anden plus 3 i anden vil give C i anden. På samme måde skal vi også gøre i vores vektor i rummet, men da den består af 3 plan, eller ikke 3 plan, da den består af, den har 3 akser, så ser hvad hedder sådan noget, Pythagoras formlen således ud. A i anden plus A1 i anden plus A2 i anden plus A3 i anden er lige med længden af vektor A i anden. Hvilket selvfølgelig også bare kan laves om til, at vi sletter den her, at vi tager kvadratroden på begge sider. Således. Skal vi plusse 2 vektorer, jamen så plusser vi sådan set bare koordinaterne med hinanden. På den måde, at vi har vektor A plus vektor B
og så plusser vi sådan set bare koordinaterne A1 plus B1, A2 plus B2 og A3 plus B3. Hvis man har to vektorer, og man gerne vil finde en tredje vektor, som står vinkelret på begge de to vektorer, så gør man det, at man krydser de to vektorer, for på den måde skal illustrere det. Så vi har to vektorer her. Så vil vi gerne finde den vektor, der står vinkelret på de to. Og det gør man ved at krydse de to vektorer. Og det foregår på den måde, at man siger vektor A kryds vektor B lige med koordinatsættet A1, A2, A3 kryds B1, B2 og B3. Det foregår så på den måde, at når man skal gøre det i hånden, man kan også gøre det på en spejer hurtigere, men nu vil jeg selvfølgelig gøre det i hånden, at man krydser A2 gange B3 A2 gange B3 minus A3 gange B2. Så går jeg videre til A3 krydset med, ganget med B1 minus A1 ganget med B3. Og til sidst A1 gange B2 minus A2 gange B1. Hvis krydsproduktet er lig med 0, så vil det sige, at de her to vektorer, de er parallelle. For hvis de to vektorer var parallelle, vil man ikke kunne finde en tredje vektor, der står vinkelret på de to. Så hvis de to er lige ved 0, hvis krydsproduktet af mine to vektorer er 0, må det betyde, at mine to vektorer er parallelle.